Halløj derude. I dagens afsnit, der har jeg en historisk fortælling til dig. Faktisk så er det en lidt ulækker en af slagsen. En rigtig lorte historie, er der nok nogen, der vil sige. Hvis vi skal være en lille smule seriøse, så handler det faktisk om en tragisk ulykke, hvor en hel del mennesker, de mistede livet. Det vi skal tale om, det er den ret vanvittige Erfurt latrinkatastrofe i 1184. Ja, det er et par dage siden. Og når jeg nævner den, så kan det være, at du siger, nå ja, selvfølgelig, den kender jeg da alt til. Fordi det gør vi jo alle sammen, ikke sant? Men hvis du ikke skulle kende til den, så kan jeg lynhurtigt sige, at den handler i al sin enkelhed om, at mindst 60 adelsfolk, de simpelthen druknede i en sø af, ja, lort. Og hvad den historie ellers handler om, ja, det fortæller jeg dig selvfølgelig mere om lige om lidt. Men inden jeg gør, så vil jeg selvfølgelig også lige skynde mig at sige, at hvis du ellers kan lide, hvad vi laver her på kanalen, både det videnskabelige og det historiske, men af en eller anden grund ikke følger os endnu, så synes jeg at næsten, at du skal tage og klikke på den lille røde abonnerer-knap og den lille klokke ved siden af. Så går du ikke glip af nyt indhold, når vi lægger det op på kanalen. Og hvis du vil have endnu mere historisk indhold sådan generelt, så synes jeg også, at du skal prøve at tjekke det link ud, som jeg har smidt i beskrivelsen under videoen her. For signer du dig op via det, ja, så får du altså 30 dages gratis adgang til alt, hvad der ligger inde på Illustreret Videnskab Historisk Digitale Univers. Der er rigtig meget fedt at komme efter derinde, så det kan du tjekke ud, hvis det lyder som noget for dig. Men nu, der skal vi altså til at tale om den vanvittige latrinulykke i 1184. Men hvad i alverden handler den her historie egentlig om? Jo, for at finde ud af, hvordan 60 adelsfolk de kan ende deres dage i en sø af menneskeligt affald, ja, så skal vi altså nogle 100 år tilbage i tiden, som jeg også nævnte lige før, til 1184, nærmere bestemt den 14. juli 1184. Derudover skal vi til tyske Erfurt, som i øvrigt også har en hel del år på bagen. Den har nemlig eksisteret siden 742. Men her i 1184, hvor historien den foregår, ja, der er det altså kong Henrik, eller kong Heinrich den 6., der regerer. Og han har altså inviteret en stor flok kongelige og adelige til at mødes i Sankt Peters Kirke i Erfurt. Og hvorfor har han så det, spørger du måske? Jo, på det her tidspunkt, der er der en hel del politiske stridigheder imellem grever og baroner og også kirkelige folk i områderne her omkring. Og de her stridigheder og konflikter, de handler ofte om jord og landområder og sådan noget. Hvem ejer det her stykke land, og hvem ejer det her stykke land? Det her, det er mit, nej, det er mit, osv. osv. Det er det, de her fine folk, de plejer at skændes om. Og det er netop sådan noget her, der ligger til grund for dagens historie. Sådan en konflikt er nemlig opstået mellem Konrad af Wisselbach, som i øvrigt også er ærkebiskop af Mainz, og Ludvig den 3., som er landgreve i Thüringen. Og ærkebiskoppen og landgreven her, de er altså blevet slemt uvenner. Og kong Heinrich den 6. her, han har så, for at forsøge at løse den her konflikt, samlet de to og en masse andre adelige og højtstående politikere, kan man ikke rigtig kalde dem, men i hvert fald indflydelsesrige og vigtige personer, som får ligesom at mægle mellem de her to parter og forhåbentlig finde en fredelig løsning på det her problem. Men det skal altså vise sig at blive samlingen af den her flok vigtige mennesker, der kommer til at betyde døden for mange af dem. Ja, alle de her mange mennesker, de var altså samlet i Sankt Peters Kirke i Erfurt. Og det var faktisk toiletfaciliteterne, intet mindre, i kirken her, der endte med at blive den helt store dræber. På det her tidspunkt, der blev Sankt Peters Kirke drevet af en flok munke, og i den forbindelse, der var latrinen, som er det her sted, hvor man samler al menneskelig afføring, lidt anderledes bygget op end så mange andre steder. Som du nok kan regne ud, så var det ikke de mest fancy toiletter, man havde der i slutningen af 1100-tallet. Altså langt de fleste steder, der gravede man simpelthen et hul, og så var det der, man sådan ligesom kylede menneskelige efterladenskaber ned i. På middelalder slotte, der kan man ofte se sådan nogle udbygninger på ydervæggene. Og det er simpelthen de her steder, hvor man havde latrin, altså hvor folk gik på toilettet, som du kan se på billedet her. Og der var simpelthen hul i bunden, så når man sad der, ja, så røg det hele altså ned langs ydermuren og landede ofte i hvert fald i voldgraven. Og det var jo egentlig smart nok. Men i forhold til Sankt Peters Kirke, som jeg nævnte, så var deres faciliteter bygget op en smule anderledes.
Altså hvis man sammenligner med et slot, ja, så er der for det første ikke nogen voldgrav rundt omkring kirken her, så den der løsning, den var ligesom ikke aktuel. Og for at de munke, som drev Sankt Peters kirke her, de ikke skulle gå og tømme latriner hele tiden og skille sig af med det et andet sted, ja, så havde man i stedet valgt at udgrave en noget større beholder, som der kunne være meget mere i ad gangen. Og når jeg siger en større beholder, så mener jeg virkelig en stor beholder, som man havde gravet ud og placeret i kælderen under kirken. Så da de her mange fine folk, indflydelsesrige personer, adelige osv., de står herinde hos kong Heinrich inde i kirken, ja, så aner de altså ikke, at de står direkte ovenpå, hvad der mest af alt minder om en sø af flydende afføring. Og så begynder du måske lige så stille at kunne regne ud, hvad der kommer til at ske. For belastningen fra alle de her menneskers vægt er simpelthen for meget for kirkens gulv. Og pludselig, uden varsel, giver det altså efter. De mange mennesker, som står og sidder herinde, de brager nu direkte gennem gulvet ned i kælderen og havner i den her brune sø nedenunder. Flere dør med det samme af faldet, og andre bliver knust af møbler, som også falder ned. Og det har nok været de heldige i virkeligheden. For i en tid, hvor der ikke var særlig mange, der kunne svømme, så kan de andre altså ikke selv redde sig op, og de lider altså i stedet en skrækkelig druknet død. Kongen og ærkebiskoppen, de er dog heldige. De sidder nemlig i en lille alkove med stengulv, og det giver altså ikke efter. Og her sidder de altså og klamrer sig til et gelænder, indtil de senere bliver reddet ud. Det ender med, at mindst 60 af kong Heinrich den 6. gæster, de dør i den her ulykke. Og når jeg siger mindst 60, så er det fordi, det er det, de fleste er enige om. Det er sådan cirka tal. Men der er altså også nogle beretninger, som placerer dødstallet tættere på 100. Ja, det var altså beretning om den store latrinkatastrofe i Erfurt i 1184. Og det har helt sikkert været et forfærdeligt, skrækkeligt syn at se de her mange mennesker, der døde i den her kæmpestore latrin under gulvet i kirken. Og ja, som sagt, så overlevede kongen jo, og for hans vedkommende, ja, så betød det her også, at alle de her skænderier og konflikter og sådan noget, der havde været mellem de adelige, ja, dem blev der jo pludselig lidt færre af, i hvert fald for en periode. Men man skal nok stadig passe på med at spekulere i, om han mon havde planlagt, at det skulle gå sådan her, bare for at få fred fra adelen. Det er måske lige at strække den langt nok. Men man kan selvfølgelig altid have sine konspirationsteorier. Men altså, det var, hvad jeg havde til dig i dag. Jeg håber, du nød dagens video, eller i hvert fald synes, den var spændende. Hvis du gjorde, så håber jeg selvfølgelig også, at du har lyst til at kylde et like i vores retning. Det vil jeg blive rigtig, rigtig glad for. Og selvfølgelig, følg kanalen her, hvis du da ikke allerede gør det. Som altid, tusind mange tak, fordi du så med. Vi ses!